Så går vi ind i iMotion. Og så er der så alle My Movies, iMotion, Gallery, Help, New Movies. Så har vi New Movie. Så er der så, hvor hurtigt den skal til billeder. Og manual, remote og mikrofon. Så vores video skal hedde test 1. Så starter vi lige her på 5 sekunder. Se, og så tager jeg måske et billede her. Og sådan kan man bare blive ved. Se, og her er videoen. Kan vi sætte lidt ned. Og så kan man så for eksempel over til en Mac eksport, eller så kan du redigere på en stop eller videre eller slutning.